To sider af samme sag. Det er titlen på maleriudstillingen med fanisering på Galleri Bødkergården lørdag den 13. kl. 13. Pauline Johansson og Lars Kremmer er de to kunstnere, som viser deres forskellige sider af samme sag. Temaet er kvinder. Almindelige danske kvinder, som ikke nødvendigvis opfylder de gængse modelkrav. Og også wannabe danske kvinder. Og det her, det er så den danske kvinde i ansøgningsfasen, hvor at de her billeder, de er taget fra profilbilleder på en thai-søger dansk mand hjemmeside. Så det er jo kvinder, som i virkeligheden bliver danske om ganske kort tid. Om Pauls kvinder kan man som hovedregel sige, at de ikke er nye som danske kvinder. Det er jo ikke skønhedsidealer, jeg maler. Det har der aldrig været. Det har været almindelige kvinder. Modne kvinder, de fleste af dem. Altså faktisk bliver det forvirret, når der er en gang imellem en helt ung pige, der gerne vil males. Der har jeg måske svært ved at finde noget specielt dejligt i, ikke? Hvor er de voksne, modne damer, der er nemme at finde noget dejligt i. Alle sammen. I Pauline Johanssons tidligere billeder har man altid kunne fornemme en historie i billedet. Der er ikke så meget historie i mere. Det blev mere som skulptur. Fordi nu har jeg jo skåret baggrunden helt væk. Hvor jeg jo på for eksempel de der hylder, som jeg stadigvæk laver nogle gange også, ikke? Der ligger jeg jo så nogle deciderede historier ind i. Ikke? Selvom Lars Kremmer ikke har mødt sine modeller i virkeligheden, kan han sagtens fortælle meget om den enkelte alene ud fra billedet. Det indtryk, hun giver ved at lægge sig på den der måde, det er en slags servering. Her er jeg serveret i noget let undertøj og med håret lagt ud på en seng og med armen tilbage. Så det er meget imødekommende. Samtidig så stiger hun jo også på manden, så der er en form for kontrol eller styring den anden vej. Så det er sådan nogle rent formelle ting. Og en anden formel ting er, at du kan se, at hun er højrehåndet ved, at hun stiger på dig igennem den højre øje, det højre pil. Vi ser kun ud igennem et øje. Det andet øje bruges udelukkende til afstandsbedømmelse. Så hun er højrehåndet, og er sikkert også en kalkulerende person, fordi hun har tilrettelagt sin position på den her måde. Her har vi sådan en kvinde, som er en lille smule anderledes. Hun er ikke delvis afklædt, hun er påklædt, og hun vender siden til. Og er stadigvæk højrehåndet, stiger igennem det højre øje, ud på beskueren. Men hun er ikke lige så nem. Hun er vendt siden til og sætter derfor en bremse på, altså hvor tæt man kan komme. Og hun kan nemt vende blikket væk, og så er hun jo helt væk, fordi hun er ikke frontal. Så det her, det er en kvinde, som er trådt et skridt tilbage, stadigvæk siger, jeg vil gerne mødes, men du skal ikke være sikker på, at du kan få mig. Jeg lærer dem at kende, også i studiet, og jeg kan ikke lade være med at male det. Altså, jeg tager 500 billeder, ikke? Eller sådan noget lignende. Og så vælger jeg nogen ud, som viser det, som jeg har opfattet ved denne her kvinde. Og jeg kunne vende tilbage til det der med alderen. Der var en for nylig, som var ganske ung, 18 år, hvor jeg umiddelbart sådan blev sådan lidt, hold da op, hvad skal du stille op med hende? Men så kom jeg til at tænke på, at man kunne jo netop udnytte hendes ungdom i billederne. Og det kunne jeg se, da jeg så begyndte at male også, at det var meget med dukker og bamser og sådan nogle ting der. Uden at det gør hende at blive pædofili, ikke? Men at jeg anser hende for at være en meget ung og meget sød og nuttet pige. Det blev sådan, jeg kom til at fremstille hende. Ikke? Lars Kremmer er stifteren af det helt specielle fænomen Art Money, som er et internationalt brugt betalingsmiddel af kunstnere. Og Art Money er jo Lars' samtidskunstprojekt, som er verdenskendt. Den bygger på en idé om, at kunstneren står op om morgenen og laver nogle værker. Og så går han ud og bytter de værker for andre ydelser. Han kan f.eks. veksle dem til nogle penge, eller til et par sko, eller et eller andet. Det er jo et billigt kunstværk. De skal koste 200 kroner. De skal måle 12 gange 18. Der skal stå hjemmesidens adresse. De skal være signeret af kunstneren. Der er sådan nogle betingelser, ikke? Og det vil sige, at du kan købe en Art Money her på udstillingen 200 kroner. Og så vil den stige i værdi, hvis du køber et værk senere af samme kunstner. Så i løbet af 5 år, så kan du bruge den som en 700 kroner seddel. Det var oprindeligt Art Money, som bragte de to kunstnere sammen. Og nu kan man altså nyde deres to sider af samme sag frem til den 20. marts.